God dag alle sammen og velkommen til endnu en video her på kanalen. I dag der skal vi have gang i nogle fodbold challenges. Min video fra ja, det vil godt nok være lidt halvt år siden, den har simpelthen fået over 100.000 visninger. Der havde vi Drøjer med på kassen, og vi havde Rasmus med, hvor mig og Rasmus vi selvfølgelig vandt over Drøjer. Drøjer, du det kan være du udvikler lidt siden sidst. Jeg er blevet lidt bedre. Han er blevet lidt bedre ind på målet, men i dag der har vi også Lukas med. Så i dag der kommer det til at hedde tre futsal landsholdsspillere imod Drøjer ind på kassen, så en uofficiel landskamp kan vi godt kalde det, men vi skal have gang i tre challenges, stort set ligesom sidst. Den der har vundet flest kommer selvfølgelig til at vinde i sidste ende, så det kan være at Drøjer han løber med sejren i dag, men lad os bare komme i gang. Hvad vi skal lave, det forklarer hen ad vejen. Er I klar på det, drenge? Ja, vi er klar. Let's go. Så er vi klar med den første challenge. Det bliver en call-out challenge, som mange af jer måske kender. Vi har fem steder, vi skal sparke. Som sagt, så er det alle mod keeperen, det vil sige, det er mig, Lukas og Rasmus mod Drøjer ind på kassen. Det bliver lidt anderledes end normalt, for her der er vi simpelthen tre mand, der må sparke. Vi må gerne hoppe over bolden. Der er selvfølgelig kun en af os, der må sparke den. Samme man må gerne sparke alle fem, hvis det er. Men vi skal finde ud af indbyrdes, hvor vi sparker hen. Vi må gerne hoppe over den, som sagt, men det skal bare ind der, hvor vi siger det. Så fem højere op. Højre nede, venstre oppe, venstre nede og midten. Jeg tror, I kender det. Og ellers så lad os bare komme i gang, drenge. Er I klar på det? Ja, yeah, buddy. Drøjer, jeg er spændt på at se dig i dag, fordi den her den bliver udfordrende for dig. Ja, det er lort. Du skal holde fokus, ja. Lad os komme i gang. Hvem er han først? Hvem er han? Oppe til højre. Jeg ligger op til venstre. Hopper over den. Så hopper du hen og spørger ham. Jeg hopper over bolden. Ja, rigtig frispark i starten. Ja, okay. Så må vi lige oversige det, men jeg ved ikke, om de vil høre det. Det blev højere oppe, Rasmus. Jeg hopper hen over bolden som en rigtig frispark på straffe. Så skal den op i højre hjørne. Vi kører. Nej. Hvor skal han hen? Hvor skal han hen, keeperen? Han skal have to rister med. Det så faktisk rigtig godt ud, det der. Hjælper, er du på vej derovre? Bare bliv derovre, når du har fundet bolden. Amen. Nå, det gik jo meget godt, drenge. En ud af en. Jeg tænker, vi lader Rasmus bare igen for at forbi ham med. Han tror, det er en af os to. Mm, god idé. Så hvis du... Hvad vil du venstre ned? Venstre ned? Ja, jeg tager venstre ned, fordi han tror, jeg vil hoppe over den og lave et eller andet. Okay, så sparker bare første gang. Ja, venstre ned. Venstre ned, Rasmus igen. Jeg tror, han bare bliver stående på midten. Ja, han bliver snydt nu. Kom så. Han har cement i støvlerne, mand. Tænker, hvis vi får midten væk nu, hvis vi kan score på den, så har vi næste gang, så har vi begge sider. Så det er svært, ja, rigtigt, for. Det er rigtigt. Så skal han gætte en af siderne. Ja, rigtigt. Så vil du så midten? Så, op, så op, vi laver en, hvor vi bare rammer midten, så lige måtte op eller ned. Okay. Vi laver en, hvor vi løber to over mig og dig, og så tipper vi det bedste i midten. Okay, så laver du deep sådan. Kan du lave det? Ja, det er okay. Panenka. Vi laver en pæl. Panenka i midten. Mig og Rasmus, vi hopper over bolden. Lukas, han ligger stille og roligt ind. Ja. Må se, om keeperen han er klar derinde. Det bliver sjovt. Jeg tager venstre ben, du tager højre. Så jeg starter med venstre, du hopper over med højre. Ja. Og så håber du min med Panenka. Ja, den tager vi. Nej! Det er det godt, Drøjer. Det tøjen hoppede han sgu ikke på. Brian, du sparker nu. Ja, lad os tilbage. Tag venstre op, eller højre ned. Jeg tager højre ned med venstre på. Jeg forventer ikke at sparke med venstre. Ja, okay. Tag højre ned, venstre. Nej. Højre ned, mig med venstre ben. Jeg sparker mig først, ikke? Jo, og jeg stiller mig over siden der, og Lukas står modsat til mig. Ja, sådan rigtig. Ligesom vi stod før. Jeg sparker ned i højre hjørne. Ja. Højre nede, Brian. Yep. Ja. Ej! Skulle overveje at gøre 50%. Det aner ikke, hvor skal jeg hen. Jeg tror, jeg hopper over igen. Du kan da ikke bare blive stående i midten. Ja, sådan er det, når man ikke er klar derinde. Nå, han anede ikke, hvad vi havde tilbage. Han anede ikke skide dag, han anede ingenting. Nå, men drenge, vi har jo vundet den her. Ja, det har vi. Ellers nu kan vi tage af jeres sparksejr. Vi har ikke sparket tilbage. Nu må vi se, om han kan huske det derinde. Hvad er det, vi har tilbage? Venstre oppe. Det er meget ganske. Lukas, du er rigtig god næste side, så. Ja, den knalder du bare op i krogen. Skal vi lave nogle hoppe over, eller hvad? Ja.
Nej, en af hår. Jo, jeg tænker måske bare, at vi alle tre går fra samme side, og så løber vi bare over, og så kommer han og okay, løber. Vi løber først, der er mig. Ja, okay. Samme side. Samme side. Bare lige efter jeg stiller mig bare bagerst i køen. Okay. Ja. Okay, vi løber alle tre på stribe. Den skal venstre op i Lukas, mig og Rasmus, vi hopper over. Er det oppe? Den tror jeg altså, vi er nødt til at se slow. Jeg kan ikke, du rammer den meget godt, Lukas, men jeg ved ikke, om den er oppe. Du rammer den altså midt i, gør du ikke? Jo. Skal vi ikke sige, at Drøjer han får den? Det er rigtig godt sparket, men Drøjer, du får den. Det var min næste. Altså. Det var under. Tillykke med det. Du vurderer. Okay, kom her. Altså, den skulle have været venstre oppe, men hvor mener du, den sidder? Altså vi er sådan lige midten, men mener du, den er mere op eller nede? Altså jeg står her, jeg er 1 meter dværg, og den gik i mig til hoften. Ej, det er snabligt. Måske til skulderen. Jeg er 1 meter dværg. Ej, du får den, så det bliver en 3-2. 3-2. Jeg skal også lige være varm, ikke? Er I klar? Overlægger? Ja, det var overlæggeren, det er rigtigt. Ja. Nå, men det blev til 3-2 til landsholdsspillerne. Nu skal vi i gang med den næste challenge. Så er vi klar med challenge nummer 2, som nu skal vi udnytte. Vi har 3 spillere, der rent faktisk kan lave en masse tricks. Så det vi skal gøre, det er, at 2 af os skal lave et trick. Det må ikke ramme jorden på noget tidspunkt. Vi skal lave et trick, sparke den op i luften til den sidste, som så skal sparke på mål. Det er bedst ud af 10. Redder Drøjer bolden 6 gange, så har han selvfølgelig vundet. Det kan også være, han redder 10. Det kan også være, han ikke redder nogen. Det finder vi ud af. Men man må ikke lave det samme trick på noget tidspunkt. Laver vi det samme trick på et tidspunkt, så tæller det altså ikke. Så det gælder så om at huske, hvilke tricks, der er blevet lavet, for laver vi det samme, så får Drøjer point derinde. Så bedst ud af 10. Skal vi ikke bare komme i gang? Let's go. Let's go. Let's go. Nå, det var det første skud. 1-0 til Drøjer. Rasmus, den ramte du altså ikke særlig godt. Nej, det gjorde jeg fandme ikke. Men nu bliver det spændende. Nu skal I jo huske frem, og vi må ikke lave det samme trick på noget tidspunkt. Så det gælder om at huske de trick, vi har lavet indtil videre. For sparker vi, scorer vi på en, hvor vi laver det samme trick, så tæller den altså ikke. Og så Lukas! Nej! Det er måske lidt sværere, end vi havde regnet med det her. Det skidt. Selve tricksdelen, den er meget nem. Det kan I se, det har vi fuldstændig styr på. Men det her med at lægge den op til hinanden og flugten derudfra, det er så svært. 2-0 til Drøjer, men vi skal lige være varme, så kommer de nu her. Vi roterer, nu er det mig, der sparker. Den er på. Op på bunden. Ej! Okay. Det var godt. Nå, bedst ud af 10. Drøjer fører 3-0. Det er i hvert fald meget skidt, drenge. Det er godt, vi har vundet den første lys. Ellers havde det altså set lidt sort ud nu, men vi kan nå det nu. Hoppa, nu skal den ligge. Kom, Rasmus! Nej! Jeg havde den i øjnene. Vi kan ikke ramme noget som helst. Vi må nok erkende, at den her, den er altså lidt for svær, i og med at den skal ligge godt hver gang. Men vi kan nå den endnu. Brænder vi den næste, så kan vi stadig få uafgjort, men det ser lidt sort ud. Lad os rotere og se, om vi ikke kan komme videre. Og så Lukas! Bakker der! Ja. Lad os prøve, at vi får en fiber. Jeg tror han er ved at blive helt kold derinde. Vi har slet ikke ramt ham endnu. Nå, men drenge, hvis vi scorer på de næste 5, så får vi altså en uafgjort. Så får vi en sudden death. En uafgjort. Nå, men så er det mig til at sparke. Vi roterer. Hva? Ja! Sådan! Nej! 5-1! Gik det for hurtigt? Nej. Så er vi tilbage. Vi har troen på det. Drenge, vi skal score på resten nu. 5-1.
Skal vi? Ja. Nej, ikke pres på overhovedet. Ej, vi kan få udgjort. Vi går også til udgjort. Vi gør det. Vi kan ikke tabe noget. Ej, vi har alt at vinde. Vi kan ikke lade ham vinde derinde. Den er flugtet godt. Vi er nervøs derinde nu. Vi er flyvende nu, drenge. Det er altså 2 gode, det her. 5-2. Vi kan nå det nu. Ja, vi må så også erkende, at det er måske ikke er verdens bedste keeper, der er derinde, men det er lige meget. Det er også et godt spark. Havde vi nu sparket, som vi gør lige nu til at starte med, så tror jeg så også, at vi har lavet flere mål. 5-3. Ja, 5-3 står lige nu. Ja, vi kommer efter det. Skår vi på de 2 næste, så... Så er vi sgu... Så er det uafgjort. Så er det måske et afgørende spark til sidst. Ja, hvem sparker nu? Det er mig. Det gør du. Det er mig. Ja, så ligger det helt på mig. Det hele kommer til at ligge på dig, hvis jeg scorer. Nej, vi kører. Drenge, det er et hjernedødt comeback, vi er i gang med at lave i Drøjer. Du var foran 5-0, du får 5-4. Casillas, mand. Det er 5-4 nu. Det er 5-4. Nej, tak! Det blev en... En 5-5'er. Kom nu, Drøjer, smid dig efter den. Det blev til en single comeback, drenge. 5-5. Sådan. 5-5, der er kommet tilskuer på herude nu, kan jeg se. De er vilde med det. De er jo godt lige i målet. Nå, drenge, det blev til en 5-5'er. Ja. Skal vi have den sidste challenge på? Skal jeg drøje have en chance for at få... Det synes jeg. Så er vi klar med challenge nummer 3. Det blev en uafgjort i nummer 2, så nu har Drøjer chancen for at komme op og få udlignet her. Det der skal ske nu, vi er tilbage ind på straffesparkspletten. Det er ligesom i den første, det er hvor du skal kalde, hvor du sparker hen. Det er en call-out penalty, men den her gang, der har vi kun 5 forskellige måder, vi kan sparke på. Vi kan sparke med indersiden, ydersiden, hælen, rabona og med tåen. Og ja, det er samme regler som før. Den her gang der skal vi så bare sige, for eksempel hvis vi sparker med hælen ude i højre side, nede i højre side, så er det hæl, højre, nede. Og så fungerer det med alle spark. Og vi har 5 spark, og vi skal bruge alle sparkene. Så ja, reglerne er egentlig meget simple. Ligesom min første. Det bliver svært. Er I klar? Det bliver rigtig svært. Især med hælen og sådan noget, kunne jeg forestille mig, var rigtig, rigtig svært. Men vi må få det bedste ud af det og se, om det tror jeg, der har en fordel her. Ja. Fordi det her, det bliver rigtig, rigtig svært. Har vi brugt indersiden, så er der altså kun svære spark tilbage, men lad os komme i gang. Drøjer, ind på kassen, så kører vi. Nå, det bliver spændende det her. Nu er der lidt mere udfordring på, og Drøjer han har en... Lad os bare indrømme i den første challenge, Drøjer han havde ikke en chance. Det var vi sikre på at vinde, men nu bliver det lidt mere spændende. Hvad gør vi som det første? Hvem vil sparke, Klasse? Lad os tage den på. Hvem vil sparke det første? Hvem melder sig selvfølgelig? Ingen, der melder sig. Rasmus, du sparker først sidst, ikke? Ja. Vil du have den? Jamen, jeg kan tage den. Hvor mener du, du er rigtig god? Jeg ved, du er god med indersiden, men spørgsmålet om det er smart at bruge indersiden nu. Skal vi lave en rabona? Rabona allerede nu? Ja. Er du god til den? jeg er okay til den, så den tror jeg egentlig gerne, jeg vil tage. Ja, du tager den. Okay. Den er du bedre til. Skal jeg tage den nu? Ja. Ydersiden nu? Du tager ydersiden. Ja, ydersiden. Lad os prøve Modric. Hvor er sparken henne? Okay, det bliver venstre oppe yderside fra Lukas. Håber og drøjer, han er klar derinde. Det bliver fedt det her. Yeah. Uha, Lukas, det var ellers okay sparke. Stolten redder. Desværre for målmanden er 1-0 til Drøjer. Hvad bliver det næste? Jeg har en god en. Du har en god en? Jeg laver stiv to over i højre hjørne. Oppe højre. Så tager vi det andet hjørne. Højre oppe med stiv to. Rasmus? Jeg lavede sådan en sparke med højre stiv to, men det bliver venstre stiv to. Okay. Kender du den? Jamen, jeg tror godt, jeg kender den. Lad os prøve. Skal jeg hoppe over med venstre benet først? Nej. Nej.
Nå, 2-0 til Drøjer, Rasmus. Det gik ikke helt som planlagt. Nej, det gjorde det. Hvad gør vi med den næste? Jeg kan godt tage en hel tid. Skal du ikke tage den der Rabona? Skal jeg have fat i Rabonaen? Måske venstre nede. Fordi han regner måske med at hoppe over. Ja. Så venstre nede Rabona for mig. Det blev til 2-1. Vi er med endnu, dreng. Vi er med endnu. Men det bliver rigtig svært, for nu har vi hælen og inderside. Okay, vi har inderside. Det er selvfølgelig... Skal vi ikke... Okay, det er selvfølgelig også svært. Vi er nødt til at bruge hælen nu, fordi hvis vi bruger inderside nu, så er det for nemt for ham at læse det sidst med hælen. Så vi bruger hælen nu. Og hvad har vi tilbage? Højre ned og midten? Jo. Ja, lad vi bruge højre ned. Inderside, der kan man knalde den godt lidt. Kan du ramme den højre ned med hælen? Det bliver svært. Det bliver meget svært. Vi prøver. Højre nede hæl, Lukas. Det bliver spændende. Lukas, prøv at vente op, når du kommer nævnt. Det kan man ikke. Nå, vi må bare erkende, at hælsparket det er nok det sværeste spark af dem alle. Det ved jeg ikke. Det gik i hvert fald ikke så godt, Lukas. Det kunne godt gøres bedre, men det er svært. Det er rigtig, rigtig svært. Nå, men det eneste, vi har tilbage, det er jo midten med en inderside, så... Let's try. Rasmus, er det dig, der bare smadrer til den? Ja, skal jeg ikke bare gå efter overlægget ind? Det kunne være fedt. Rasmus smadrer bare til den med indersiden, så må vi håbe, vi kan reducere det 3-2. Vi kører. Det er godt lavet, Lukas. Fordi han ramte så skævt med hælen, så aner og drøjer ikke, hvor vi skulle sparke hen. Så det er godt lavet, Lukas. Det er Lukas fortjeneste, vi får den sidste. Stærk, Lukas. Nå, men det blev til en 3-2 sejr til drøjer i den sidste. Og det betyder jo sådan set, at vi har et point hver. Os tre har et point, og drøjer har et point, og så blev det jo en uafgjort i nummer 2, så... Okay, som I kunne se, så står der jo, eller som I ved, så står der 1-1 i kampen. Vi har fået en uafgjort og en sejr hver, så derfor så skal vi altså have den afgørende her til sidst. Og det kommer til at foregå på den her måde. Jeg vil sige, at Drøjer, han har faktisk en rigtig stor fordel her, fordi kører det ikke for os, så kommer det altså ikke til at gå særlig godt. Vi skal hætte til hinanden. Jeg har taget kasketten af. Jeg vil gerne hætte. En af jer skal sparke. Lukas, du har kasketten på, så jeg går ud fra, at det er måske dig, der sparker. Det bliver mig. Okay, Lukas sparker. Mig og Rasmus, vi hætter 4 gange til hinanden. Jeg hætter den over til Lukas, og så skal han bare hugge på kassen. Det er afgørende spark. Det er det afgørende spark. Brænder vi, så vinder Drøjer. Scorer vi, så vinder vi. Ja. Så Lukas, alt presset er på dig. Jeg ved, mig og Rasmus, vi skal nok hætte den til hinanden, men... 1-2-3 teknik. 1-2-3. Kommer du med, Lukas? Lad os gøre det. 1-2-3. Come on, man. Futsal landsholdet. Puff. For the win. Let's do this shit. Afslutning. Bum, vi vinder. Nå, men så blev det afgjort. Vi Vores pokalen. Vi løb med sejren i sidste ende. Det må være dagens mål. Så på den sidste, på den afgørende. Du kender det gælder. Det var god. Lukas kender det gælder. Drøjer, hvad har du at sige til det? Tak for kampen. Breaking news. Tak for kampen. Jeg er lige blevet solgt til Real Madrid. Drøjer, han er lige blevet solgt til Real Madrid for sin pragtpræcision ind i målet. Men det blev til en sejr til futsal landsholdsspillerne. Desværre, Drøjer, tabte du endnu en gang her på kanalen, men du klarede det godt i dag. Du var faktisk bedre og bedre, ikke? Og du, ja, træning. Du fik en halv uafgjort. Du taber på den afgørende. Så. Jamen, jeg var ikke engang vågen derinde. Jamen, du kunne faktisk heller ikke gøre noget på sparket. Jeg ramte heller ikke målet. Sådan, drenge. Det var dagens video. Vi håber selvfølgelig, I nød den, og futsal landsholdet, de tog endnu en gang en sejr. Det var på et hængende hår i dag. Drøjer, du har udviklet dig lidt siden sidst. Næste man sige. Video, der tager vi med. Næste video, der kan det være, han vinder. Men tusind tak, fordi I så med. Husk selvfølgelig at abonnere på min YouTube-kanal for mange flere videoer. Hvis I vil se flere af de her videoer med os fra futsal landsholdet og ja, Drøjer inde på kassen, så skriv det ned i kommentarfeltet, så kan vi lave nogle flere videoer af det her. Og husk selvfølgelig at give det et like, hvis I godt kunne lide det og gerne vil se mere. De tre drenge, de har selvfølgelig også nogle Instagram profiler, I kan gå ind og følge. Jeg skriver navnet på deres Instagram nede i beskrivelsen, så kan I gå ind og følge dem. Og ellers så ses vi bare i næste video.
Tak for kampen, drøjer. Ja, tak for spillet, drøjer. Tak for sejren. Tak for sejren. Er det ikke noget med, at taberen skal have spark i røven? Han skal have en lille... Nej, jeg skal kip op. Nej, jeg skyder ikke hårdt. Det gjorde de i skolen. Klar? Ja. Olé!